Flæk dem, drenge. Kom nu, flæk dem. Det er ikke mig. Jeg kan ikke flække dem. Det er jeg, der skal flække. Hvis de skal flækkes, så er det jeg, der skal flække dem. Jeg kan ikke flække dem. Hvad mener du med, hvorfor jeg ikke kan flække dem? Jeg ved godt, hvorfor jeg ikke kan flække dem. Jeg kan ikke flække dem, men det er jeg, der skal flække dem. Min spacebar er flækket. Min spacebar er cut in half, drenge. Jeg kan in no way flække dem. Hvis nogen skal flække dem, så er det jeg. Jeg kan ikke flække dem. Det er jeg, der skal flække dem. Jeg kan ikke flække dem. I skal flække dem. Jeg kan ikke flække dem. Hvis de skal flækkes, så er det jeg, der flækker. Jeg kan flække. I skal, det er jer, der skal, drenge, det. Prøv lige at vende, dreng. Ja, tak. Ja, fået, hæng over det. Drenge, jeg har fået en pakke eller sådan noget. Far, det ved jeg sgu ikke. Drenge, det er ikke så sjovt det her. Det er et nyt keyboard. Jamen, som I kan se, så har jeg fået nyt grej. Det er et keyboard, jeg har ventet på i rigtig lang tid. Og det fede ved det er, at det er et, jeg selv har designet. Jeg smider lige et link til det nedenunder. Og det er altså ikke noget, jeg har fået sponsoreret. Så jeg laver ikke den her video, fordi jeg skal. Jeg laver den video, fordi jeg synes, det er fucking fedt. Og jeg har bare ventet på det så lang tid. Men hvad hedder det? Det er et vanvittigt lækkert, mekanisk keyboard, som jeg har fået, fordi som I kunne se, mit andet, der var spacebaren fandme knækket i to. Og så har jeg købt et nyt, og det var defekt, så jeg har fået penge tilbage for det, og så tænkte jeg, nu skal jeg fandme have noget ordentligt, så nu bestiller jeg noget kvalitet. Og I kan se på det. Det er ikke et keyboard, der har sådan nogle specielle ting. Det har ikke nogen skærm, det har ikke lys i knapperne og sådan noget. Det er simpelthen med vilje, fordi jeg godt lide, at det er bare simpelt, og det bare er, det fungerer, og man kan mærke, at det er sådan det har en god vægt, det virker bare, det er bare kval. De har heller ikke fået en god review, så det er fedt. Endelig har noget fucking quality. Det er en af grundene til, at der ikke har kommet til Skåting i rigtig lang tid. Det er fordi, både min mus og mit keyboard var defekt. Så jeg har blevet nødt til at vente. Men nu har jeg så fået et nyt keyboard, nu mangler jeg bare en ny mus. Så der kommer meget snart masser af CSGO-ting igen, highlights og tips and tricks og hele pisset, simpelthen. Men kan I have det godt derude? Goodbye. Fuck.